to change it, or you like it? Nå. Nej, han er bare sådan nuttet. Hvor er det vildt. Are you sure? You want me to change it? Ej, det er faktisk meget sødt. Det kommer til at være mit barn sådan præcis på samme måde. Is it a sad song? But you like the sad song? What? What? That was on your computer too. Nå. Yeah, you want me to keep playing it? But if it makes you cry, then I don't want to play a sad song for you. But you want me to keep it on? Okay, give me a thumbs up that you're okay. Det ligner virkelig, at han kan relatere til sang. Altså rigtig sådan... Han har det søde græde ansigt der. Jeg havde følelsesladet bare. Jeg elsker også den sang. Jeg kan sagtens forstå ham. Is it a sad song? But you like the sad song? Nå. Han var meget sød. Jeg forstår ham jo godt, fordi den sang er sørgelig, og jeg kender godt det der med, hvis man har en dårlig dag, så vil man bare gerne høre en sørgelig sang, så man kan få det hele overstået og grædt ud. Og når det er en lille dreng, der gør det, så rammer det lige ind i hjertet. Det er simpelthen så sødt. Og han var meget følelsesladet, altså det var ikke sådan vrælgrød, det var sådan meget sådan hjertesovergrød, hjertegrød. Jeg elsker den sang. Den er så god. Og jeg forstår bare ham her så godt. Altså, han har det fedeste grædansigt ever. Sådan. Det er så sjovt. Men ej, hvor er den sang bare god. Jeg forstår ham. Det er slet ikke flovt, han græder. Det er bare stærkt. Når han er så følsom i den alder, så tænker jeg sådan lidt, når han skal på dates, når han skal se en eller anden sørgelig film med en eller anden pige, når han bliver ældre, ikke? Så er det ham, der kommer til at sidde. Han dør jo, hvis han begynder at se Titanic eller sådan. Jeg tror, han dør. Det kommer til at være damen, der kommer til at... Nej, så er den i sofaen. Altså for at være ærlig, så får jeg det lidt ubehageligt. Fordi jeg kan ikke... Altså, jeg er ikke den største sådan, børneelsker. Jeg er ikke så vild med børn. Og jeg får det så ubehageligt, når når jeg ikke ved, hvad jeg skal gøre omkring dem, ikke? Så når han bare sidder sådan og græder og sådan noget, jeg synes, det er lidt latterligt. Altså, jeg er sådan, okay, ja, det er en sang. Og du er sådan der 8. Ja, børn og mig, det er altså ikke lige noget, som ligger på min top 3-liste. Det er, nej. Og især ikke, når de græder. Puha. Jamen, jeg er virkelig, virkelig glad for den her dreng. Jeg håber virkelig, der kommer flere videoer af ham, og bare sådan, ikke bare kun, hvor han græder, men også bare, hvor han snakker, hvad for noget musik han godt kan lide. For den der sang elsker jeg også. Hvis han elsker den, så vil jeg elske alt hans musik fremover. Altså, hvis den her dreng, han vokser op og bliver ved med at være så følsom her, så tror han kommer til at være ensom. Jamen, det er jo så fantastisk, han kan græde over musik. Han skal bare holde ved det, altså. Det er okay, ja. Please, bliv ved. Lad være med at glemme det. Det er da fantastisk. Der er ikke mange mænd, der tør at græde eller indrømme, at de har grædt over noget, altså. Altså, jeg var jo til Lady Gaga-koncert her for, hvornår var det? Et år siden eller sådan noget. Og jeg kan huske, da jeg kom ind i parken, der brød jeg simpelthen ud i grådbrøden. Det var bare, jeg stortudede som en lille pige. Og det var virkelig slemt. Og så var jeg til koncerten og sådan noget, tude og sådan en hel koncert. Det var bare så stort, men jeg havde det mega fedt samtidig. Og så kan jeg huske, da jeg kom hjem, mor hentede mig på stationen, der kom jeg ind i bilen, og så begyndte jeg bare at tude. Fuldstændig, og jeg vidste ikke hvorfor. Og det var bare sådan, okay, wow, det var mega følelsesladet det her, og jeg har set hende live, og det var helt vildt vildt og sådan noget. Og jeg var faktisk lidt sådan, ham der lille dreng, der sad og tude sådan rigtig sådan. Sådan hvis jeg står til en koncert eller et andet, og personen bare synger sindssygt godt, og der er et eller andet sådan totalt... Der kan man godt få kuldegysning. Så får jeg kuldegysning, og så får jeg den der sådan lidt følsom-agtig følelse, ikke? Men det er ikke, der er aldrig sådan... Ja, jeg kan godt huske, at vi var inde og se Miguel, Jarset og mig. Står jeg flæbet. Der er mange med Beyoncé, som virkelig er virkelig søde. Den der Broken Hearted Girl med Beyoncé. Den er, jeg har virkelig tudet mange gange til den. Ja. Jeg burde næsten have mit Spotify-liste igennem. Sådan, den der tuder jeg til, den der tuder jeg til. Det her klip er nok noget, han kommer til at skamme sig over, men det er ikke noget, han skal skamme sig over. Det er bare, altså... Jeg er hans ven, så ringer han bare til mig. Jeg skal nok trøste ham. Vi kan sidde og græde over den her sang sammen og spise noget is. Så går det.